is life progress. Join us in this beautiful expression of life progress impacting humanity worldwide. Først og fremmest så vil jeg gerne sige, at healing er reel. Healing er følbar, og healing er virkelig. Men så er der nogen, der siger, hvordan er det med fjernhealing? Hvordan er det, at det kan lade sig gøre, at en person er et sted på jorden, og på den anden side af jorden, der er der en person, der får healing. Akkurat hvad der sker, det ved jeg ikke. Men jeg vil gerne bruge det koncept med en mobiltelefon og internet. Nu om dagen så render vi alle sammen rundt med en mobiltelefon, som er på internet. Og akkurat hvad der sker, når jeg sender en melding, eller hvad der sker med internettet, det ved jeg ikke, men jeg bruger det stadigvæk. Og det samme er det med healing. Jeg ved ikke akkurat, hvad der sker, når man udfører en distance healing, men der sker noget, og der sker altid noget. Der sker altid en healing, men ofte så ved vi ikke, hvad healing den indebærer, men vi vil erfare det.